med ham fyren, der var inde før. Nu skal vi se, om der også er det. Om den næste mand, han kommer her. Dagens mand! Jeg hedder Sydney. Ja. Sådan er det. Sydney, de slukkede sgu da ikke altså. Lidt tilbage. Ja. Der er heldigvis nogen, der er lidt tilbage. Det er fedt, at man skal ud. Ja. Skal vi prøve at høre en af dem? Ja, lad os gøre det. Yes. Annette? Ja. Normalt er jeg slet ikke til rugfyr, altså alt det der er, men du har charme, altså der, jeg vil gerne se lidt mere i dig, og jeg vil godt lide din tøjstil. Okay, tak. Ikke så meget, det på hovedet, ikke men, men jeg kan godt lide din stil. Okay. Altså jeg er nysgerrig, jeg vil gerne se lidt mere i dig. Ja. Nadja? Jamen jeg synes, du har nogle rigtig søde øjne, og så de der smilehuller der, de er sådan lidt cutie. Han er sådan lidt bad guy, men de der smilehuller, de gør sådan lidt af det der lidt bad guy, det måske falder lidt af. Er det godt eller dårligt? Det er godt. Det er godt. Ellers så har jeg jo slukket. Okay. Men Liva? Ja. Skal jeg tænke mig ordentligt om? Ja. Du ligner sådan en, der er krybdyr. Må jeg lige sige? Hvordan det? Jamen, du ligner sådan en, der jeg har meget vel kunne have sådan en leguan på skulderen, eller en slange i en kurv, eller sådan noget. Jeg har en kat, der hedder Pussy. Susanne? Altså, jeg er ikke så meget til en fyr, der bruger flere smykker end mig selv. Må vi se? Ja. Sådan, selvom jeg har lidt bling-bling på også, så... I har faktisk nærmest de samme ører. Ja, næsten. Det er bytte og alt muligt andet. Ja. Det bliver for meget. Ja. Så, okay. Sådan lidt stramme bukser og lidt lang hestehale, det er jeg lige lyst til at klippe af. Sydney. Altså, jeg håber ikke, jeg fornærmer dig. Nu har vi været inde på det. Du er en speciel type. Ja. Og du er helt din egen. Og det, jeg synes, det er super sejt. Ligesom bare det at komme her ind og stille sig foran de her piger og sige, her er jeg. Tækker virkelig, virkelig ja, tækker dig alligevel. Ja. Lige præcis. Pia, nu får jeg lov til at se, hvad der gemmer sig bag bling-bling og bandana og stramme kommerbukser og hele muligheden. Er I klar til det? I kan beslutte jer undervejs. Godt. Det kommer her. Jeg bor, Frederiksberg Mandløs, alene, sammen med min kat Pussy, som nogen kalder for pensionistkat, fordi den er 9 år gammel. Altså, jeg tror sådan, når man er single, så er det sgu meget rart at have et kæledyr. Jeg elsker film, og jeg ser alle typer film, især amerikanske film fra 1970'erne opad. Altså, min yndlingsfilm, det er en gammel actionklassik, der hedder Robocop. Alt er perfekt i den film for mig, det er det helt sikkert. Og Kim, tjekker lige jeres plader derovre. Jeg har spillet professionelt videospil siden 1997. Jeg har vundet DM i diverse spil. Tekken, Street Fighter, Mortal Kombat, Soul Calibur, Virtual Fighter. Alle sådan nogle spil, hvor man kæmper mod hinanden. Altså jeg ved godt, at min accent kan lyde meget amerikansk. Men det er også fordi jeg boede derovre og sådan noget. Jeg boede 2 år i Los Angeles, og jeg elsker USA. Der er mange, der tror, at jeg altså er amerikaner og sådan noget, men jeg er pærdansk, og jeg hedder Dyb Sydney. Så, der er kun halvdelen. Nej, det var 3 piger, der står af. Men Maria, hun står stadigvæk derovre og smiler. Ja. Skal vi ikke lige prøve at høre, hvad det var, der skal væk? Jo, for helvede. Godt. Anne-Sophie! Ja. Jeg kan altså ikke med de ringe der. Altså fingerringe, ikke? Ja, der er for meget goth et eller andet. Og så virker det bare som om, du lever i et computerspil slash film. Altså dit værelse, eller jeg ved ikke, hvad det var. Min lejlighed, din stue. Ja. Nå, det var lejlighed. Det var bare sådan et spillemaskinerum. Ja. Og hvis du ikke var der, så var du nede i den lokale spilleboks ting. Det er også mit job, som jeg... Nå, okay. Så skal man øve sig derhjemme og sådan noget. Så. Annette? Ja, men jeg står her og fortryder lidt. Jeg ved det ikke. Du fortryder, hvorfor? Jeg ved det ikke, om jeg fortryder eller ej. Det er sådan...
Altså, hvis du fortryder, så får du en sidste chance nu til at tænde. Du tænder igen? Ja. Ja! Hvorfor fortryder du? Jamen, han er slet ikke den af type, jeg plejer at falde for, men der er bare et eller andet, at jeg bliver vild med at smile. Altså, jeg er bare sådan helt... Ja. Der er et eller andet over ham, altså, som virkelig tænder mig, at... Jeg skal ud med ham. Jeg skal. Du skal ud med ham. Jamen, så kan det godt, at jeg fik lov til at fortryde. Maria, der fik du altså lidt konkurrence. Troede du lige, du havde dig for ham? Jeg troede sgu lige, jeg havde ham. Ja. Det ved man jo ikke endnu. Nej. Kan jeg tage at kæmpe for det? Ja, måske tager jeg Pelle, altså. Hvad med? Men du er stadig til. Jeg er stadig helt til. Ja. Du er stadig helt til. Ja. Sydney. Nu er der ikke flere piger, der slukker. Men der er to piger tilbage. Der er Annette, som fortrød. Ja. Og så Maria tilbage. Og du får lidt oplysninger om dem, og så får du lov at stille dem et spørgsmål. Okay, fedt. Er du med på det? Yes. Godt. Annette, hvis du først lige fortæller Sydney lidt om, hvem du er, og hvorfor han skal tage dig med på date. Jeg er 24. Jeg er fra Aarhus, men bor på Amager. Jeg er model, og så sælger jeg undertøj. Så hvis du vælger mig, så lader jeg dig for, at du får en frik aften. Maria? Jeg er 26. Jeg læser til pædagog. Og du skal vælge mig, fordi jeg er sjov, jeg er spontan, og jeg er rigtig sikker på, at vi to vil kunne få grine rigtig meget i aften og få nogle gode snakke, tror jeg faktisk også. Der er i hvert fald lidt af pigerne. Du får lov til nu også at stille dem et spørgsmål. Så svarer de begge to på det spørgsmål. Ja. Og så skal du træffe dit endelige valg. Med film, vil du så vælge, hvis du skulle se en film, en horrorfilm eller en komedie? Helt blankt. Jamen, jeg er sådan en gyser. Er det rigtigt? Ja. Det er gyserfilm? Ja. Godt. Mm. Maria? Jamen, jeg har det også sådan, jeg elsker at have gyser. Så hvis jeg har en, jeg kan putte mig lidt ind til, eller en pude eller sådan noget, så er jeg også gyser. Okay. Ja. Godt. Ah, det gør altså, det ikke nemt. Det er gyserfilm over hele linjen. Herovre skal du i hvert fald holde i hånden. Eller lege pude, eller hvad det var, der blev sagt. Jeg ved ikke, om Annette, hun kan klare den selv, men en ting, du skal, det er, at du skal klare den. Giv lige Maria et knus. Ja. Hvad er det stået? Yeah. Især hvis du også tager stiletter på, så er du så er I lige høje i hvert fald. Tror I, får en god aften? Tror jeg. Ja, det tror jeg. Ja? Det håber ja. Jeg i hvert fald. Så synes jeg bare, at vi skal sige farvel til dem og ønske dem en rigtig god date. Værsgo! God fornøjelse!